Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Vi hygger os stadigvæk her i påskeferien, og vi er lidt forkølet stadig med Sofia, men det går meget bedre med vores influenza. Og vi sidder og hygger. Jeg nu som alle tær. Jeg skal til at lave varm kakao med is i til dem. Og Sofia vil rigtig gerne til Baba Papas. Kan du godt huske, Sofia, da Malle var lille der, som altid Baba Papas? Kan du huske det, Malle? Malle, kan du huske, du engang altid så Baba Papas, da du var lille? Ja, det. Du gider ikke se det mere? Nej. Nej. Sofia kan i hvert fald rigtig godt lide at se det, ikke Sofia? Ja. Var det i går, vi også sad og så det sammen? Ja. Nå, nu går jeg ud, og I siger, at I vil gerne bede om varm kakao med is i. Skal I også sure af? Ja. Okay, også dig, Malle? Uh-huh. Ja. Der er desværre ikke noget kakao. Men der er is. Så må pigerne få noget is, mens de sidder og hygger sig med film. Og fik jeg fortalt jer, at det ikke var Baba Papas alligevel? Det var, hvad var det nu, den hedder, den vi ser? Babysitterens guide til monsterjagt. Så den ser sjov ud. Her kan I se den is, jeg har fundet til pigerne. Det er vaniljefløde-is med cookie og chokoladestykker. Den ser da meget lækker ud, hva'? Så kan de få lidt is hver. Det er måske også meget lækkert med lidt koldt is, når man er syg. Nå, så fik jeg da skåret Sofias is der, så det er svært med sådan noget hårdt is. Værsgo, Sofia. Det er, hvad du skal sætte dig lidt op. Hvilken is er det? En lækker vaniljeis med cookie og chokoladestykker. Jeg tror, du bliver så vild med den. Nej. Kan du ikke lide den, tror du? Det er ikke det, jeg har ondt i ører. Har du ondt i ører, skat? Og du også får du en halv Panodil, ikke? Ja. Det er også lang tid siden, du har fået en halv Panodil. Så bliver det nok bedre. Så. Er der cookiestykker i? Ja. Er den mops? Det er cookie dough. Er den mops, kat? Det var godt. Er det en god film? Mølse, værsgo. Der er cookiestykker i. Ej, så slikker Milla sig om munden, Thomas. Ja. Ved du godt, du skal have din reol ind og pynt bagefter? Ja. Glæder du dig? Vi er også ved at lave Malles værelse lidt om, ikke Malle? Ja. Så det bliver også rart for Malle at pynte lidt i dag. Ikke skat? Har du tænkt lidt på, hvor der skal være på reolen? Ja, nej. Nej? Okay. Nå, vi er på vej at gå en tur, og Sofia vil gerne med. Selvom Sofia helt er på toppen i dag, så vil hun gerne blive med at gå en lille tur. Bare ned til vandet og tilbage. Det er så koldt, Malle. I skulle da have taget hue på. Mega koldt. Altså, hvorfor ser du sådan ud? Thomas. Hvem har givet dig dem? Fandt jeg lige lommen. Ej, hvor klamt. Kan du ikke lukke den til Malle? Ja. Ja, de er ret savlede nu. Nå, blæser det væk. Ej, hvor det blæser. Hun har fået en rokketand, og hun synes, den gør rigtig ondt. Og Thomas er så sød, han har lavet gryderet. Ja. Ja, nu hvor vi taler om grødret, der kommer livet. Hun vil gerne have mere, tror jeg. Ja. Det er da dejligt, hun kan lide din mad, Thomas. Ja, det er dejligt. Sofia, hvad var det, du ville fortælle om din rokketand? Den gør ondt. Ja. Malle, har du flere rokketænder tilbage? Nej, du har vel snart tabt alle dine tænder, har du ikke? Ja. Er det det sidste? Ja. Er du ikke ved at få 12-års tænder? No. Hvad med visdomstænder? Ah, der skulle nok være lidt ældre. En af mine venner, hun er i gang med visdom. Visdomstænder? Ja. Ja, de kan altså også gå næst, når de bryder op, har jeg hørt. Jeg har jo ikke nogen visdomstænder. Nej, du er da heldig, hva'? Ja, jeg er en af de få heldige, der er født uden visdomstænder. Jeg har fire af dem. Ja. Du får høje på dem nu. Du har ikke fået med nu, skal. Man er som regel teenager, når man begynder at få visdomstænder. Ja. Men det er tit visdomstænder, de kan ikke være i munden, nej, fordi man har så mange tænder i munden i forvejen. Så det værste er, at nogle gange skal de opereres ud. Ja, nogle gange laver de ballade, ja. Og det kan altså godt gøre, Nas. Mm. Ja. Eller, man bliver jo bedøvet, men... hvis man bliver opereret. Ja, jeg har fået reddet tænder ud, men ja. Ikke visdomstænder. Nej,
Ikke fordi, jeg ved ikke noget om det. Jeg har ikke vist dem tænder selv. Jeg er aldrig blevet opereret i mine tænder, så jeg ved ikke noget om det, men jeg mener bare, det kan gøre nas med en visdomstand, der på vej op. Mm. Det er ikke fordi, jeg tror, man kan mærke det, hvis man får opereret en visdomstand ud. Mm. Måske først bagefter. Mm. Så kan man godt være øm, måske. Men sådan er det jo. Og jeg er med. Men Sofia, så må vi jo se, om du taber din rokketand. Det håber jeg. Ja. Og om tandfingen kommer. Mm. Og løs af den. Nej, løs. Åh, så spændende. Jeg synes tit, Holly har tabt tænder, når hun har været her. Ja, men det er sidste par gange, at hun har slugt mail af den anden, den er røget gulvet. Mm. Og jeg kan også godt huske, at var det Malle, der altid tabte tænder hos Holly? Mm. Ja. Okay. Nadia sagde, at Malle, hun simpelthen taber alle sine tænder herude, så det er altid vores tandfæ, der kommer og lægger penge til Malle. Altså, jeg tabte dengang min tand over i London, og der fik jeg sygt mange danske mønter. Mm. Ej, hvor dejligt. Så jeg var lige godt råd. Flytte over til London, hvis det er, eller I behøver ikke at flytte. Tag over til London, hvis I har en rokketand. Okay, så et godt råd er sagt her. Ja, tag over til London, hvis I skal have en rig tandfæber. Det er rådet givet videre. Ja, så ja. Der er herinde i stuen nat. Det ved jeg ikke. Det hvorfor vil du sove i stuen? Det har jeg bare lyst til. Så skal du hygge og sove sammen med Malle herinde, så kan jeg ligge og se film hele aften. Ja, det må jeg gøre. Og lave popcorn. Var det ikke hyggeligt, Malle? Når vi så ikke sove inde i stuen? Jeg har allerede spist en hel popcorn. Malle, vi må gerne sove i stuen, hvis du fordi vi skal også lave Malles værelse op, så det er måske bedre, at I sover inde i stuen. Ja, det var godt. Ja, det var på tide, Malle. Og mit værelse er også en råd, fordi vi skal lave det op. Ja, vi skal lave det op, ligesom Sofias værelse blev lavet. Det er meget pænere. Okay. Så er vi også i gang med at lave Malles værelse op. Halleluja. Halleluja, siger faktisk ikke en påskeferie. Det er så sjovt, hva'? Ja, det er så. Ej, vi har snakket om, at vi snart skal ud på Ros Tår og Hygge, ikke? Vi ved ikke, hvornår det kommer an på, hvornår Sofia snart er rask. Ja. Ja, tak. Men tak, fordi I så med på den her video. Husk at abonnere og tryk på klokken, så får I en besked, hver gang vi laver en video til jer. Tak, fordi I så med. Hej hej.